har fået lov til rent indledningsvis at sige et par ord om, hvordan den her aften skal spille. I at høre efter et øjeblik, så skal I få noget at vide, der kan gøre klogere. Lyser ind, det er sat af dansk hyggebelysning, så vi kan få det hyggeligt. Og jo, det er efter princippet, jo mere lys der er på publikum, jo hyggeligere bliver det. Og det er igen et udtryk for, at I aldrig kan vide jer sikre, fordi I vil blive filmet undervejs, så det er en form for skjult kamera. I tror i virkeligheden, det handler om, at vi står heroppe og fortæller vittigheder. Det gør det slet ikke, det handler om, hvordan I reagerer nede på jeres pladser. Så det er jo herligt at vide, og det giver en dejlig afspændt atmosfære. Det var det, der hedder en vits, og nu er vi fremme ved noget af det, denne aften handler om. Og der er det, at I skal reagere, når der kommer en vits. Der er to muligheder. Den ene det er, hvis der er meget lang tavshed op heroppe på scenen, I kan tælle 1 og 2 og 3. Hvis I når så langt, så bare begynder at grine helt hysterisk. Den anden ting det er, at undersøgelser har vist, at der faktisk kun er to reaktioner sådan en aften som i aften. Den ene, det er den meget skuffende reaktion. Det er noget i stil med en fodboldspiller, der skyder tæt forbi mål. Og jeg sætter lige det her apparat her. Og når man laver sådan en håndbevægelse her, så kommer den, og nu skal I være klar, nu kommer der en test af publikum. Er I klar? Og det er skuffelse, vi skal have denne gang. 1, 2, 3. Det er udmærket. I er et hold publikum, der udmærket kan give udtryk for en stor skuffelse. Så er der det modsatte. Og det er for eksempel, hvis en vits er startet lidt skuffende osv. osv. Og så pludselig arbejder sig hen imod en ret morsom pointe mod slutningen, så kender glæden ingen grænser. Og nu kommer der en test igen af publikum. Er klar? 1, 2, 3. Glæde uden grænser. Det er rigtigt. Det var meget dygtigt. Og der er enkelte solister til stede og morsomme latterbrøl og alt muligt. Det er ved at være der. Nu ved jeg godt, at der er en masse af jer, der sidder og kigger heroppe på mig og tænker, hvordan fanden kunne han tage en sort rullegrav på, når han er så bleg? I sidder og tænker, hold kæft, hvor er han velklædt. Det kan jeg se, den store. Ja, han ser godt ud af. Han er den fede aarhusianer med brillerne, men hans tøj, det ser meget godt ud. Altså. Ja, jeg kan finde på alt. Nu er jeg fuldstændig ligeglad. Jeg kan finde på alt. Er du ligeglad? Jeg kan finde på alt muligt mærkeligt lige nu. Jeg kan sgu da finde på at... Jeg kan sgu da finde på at spise en sandwich og gå i vandet lige bagefter. Man er altid glad, når man ser stand-up komikere, fordi man kan købe øl og snakke med hinanden, hvis det ikke er sjovt. Og nej, men man er altid glad, fordi enten så er vi sjove, og så er man glad, fordi man morer sig, eller også så er vi enormt dårlige, og så er man glad for, at man ikke er os. Der er happy hour i bar. God aften, og rigtig hjertelig velkommen. Det er en stor og speciel fornøjelse at være netop her for mig. Nu tror I måske, det er noget, jeg bare siger. Ja, det gør I vel mistænksomme, som I er. Men sagen er den, jeg har et sammenligningsgrundlag. Nu er det ikke, fordi jeg skal prale. Det skal jeg ikke. Jeg kender godt typen, der praler. Den er meget udbredt i Danmark. Den står lænet op af hver eneste bodegadisk rundt omkring i provinsen. Den er ved at forklare makkeren lige ved siden af, hvordan man ordner et eller andet, som den lille snøbel af en idiot ikke selv kan finde ud af. Nå, men du, det der problem, det er sgu da nemt nok, mand. Den havde Karl Erik også for et par år siden. Den fikset jeg bare, det er ikke noget problem. Nej, men det ordner jeg, ja, du, det skal du slet ikke tænke på. Og bare kom til mig, du. Ja tak, to til, det er på ham. Det er en meget almindelig type, men det er ikke mig. Jeg er ikke den, der praler. Jeg er beskeden. Jeg er utrolig beskeden. Jeg er ufattelig beskeden. Jeg er det mest beskedne menneske, jeg nogensinde har truffet. Første gang, det gik op for mig, hvor beskeden jeg i grunden er, sådan rent historisk set, var jeg 4 år gammel og sad hjemme på gulvtæppet hos mine forældre og kiggede rundt på mine søskende og lagde mærke til, hvor selvfremhævende og egoistiske og anmassende de var i forhold til min naturlige, medfødte, klædelige beskedenhed.
Det er klart, jeg som er nødsaget til at orientere mine forældre om dette forhold. Så det er ikke, fordi jeg skal prale. Langt fra, og når jeg nævner det her, så er det ikke for på nogen måde at fremhæve mig selv. Det er kun fordi, jeg synes, at virkelig ægte, medfødt beskedenhed, den er så sjældent, at man skal fejre den, hvor man finder den. Men jeg har faktisk været en hel del forskellige steder, uden at prale. Jeg har været i New York. Eneste hvide mand i Harlem, langt ud på morgenen med den åbenlyse fare for at skylle op langs Hudson River. Brooklyn, med de italienske mafiosoer ventende i hver eneste baggård. San Francisco, andre farer, andre tider, andre byer, som det hed i en gammel sang fra 30'erne. Los Angeles, Las Vegas, Philadelphia, Boston, Mexico City, Kansas City, for ikke at tale om de mere lokale provinsbyer. London, Paris, Bonn, Rom, Warszawa, Lissabon, Madrid, Moskva, Calcutta, Benares, Johannesburg, Phnom Penh. Hvis det hele skal med, har jeg engang fjøret 14 dage i Ringkøbing. Det er den slags, der mærker en mand for livet. Så jeg har et sammenligningsgrundlag, når jeg siger, at jeg er glad for at være her i aften. Og hvad der kun gør min glæde stærkere, er at se, hvad jeg end ikke havde ventet mig i mine vildeste fantasier. Og de er vilde! Nemlig et så utroligt, veloplagt, begavet, sympatisk, intellektuelt, velassurført, kredsens, kritisk, humoristisk, receptivt, velklædt og, hvis det må være mig tilladt at sige det lige ud, umådeligt, seksuelt, attraktivt. Publikum! Mit navn er Dan Turellmann, det kan være jo komme og sige. Så jeg er forberedt på at bevise det. Der skal ikke være hemmeligheder imellem os. Mit CPR-nummer, det er meget intimt, er 1903-46-1523. Mit pasnummer, endnu ikke beslaglagt, P117-36-95. Min bankkonto, hvis nogen af jer skulle føle spontan trang til et frivilligt bidrag. Meget velkommen frem med kuglepennen. Det er nummer 832-01-00217. Tidligere SDS, nuværende Unibank. Værendam afdeling, Gamle Kongevej 51-1610 i København V. Telefon 31-24-27-16. Åben daglig 10-16. Telegrafiske pengeoverførsler kan finde sted uden for lukketid. Husk det. Min bogpæl er Alhambravej 1, 1826 Frederiksberg C. Bare for et par år siden var det 1826 København V. Der kan I se, hvordan man kommer frem i verden uden at flytte sig. Jeg er skatteborger. Det er jeg. Og min revisor har for nylig regnet ud, at min årlige skat svarer til 2 middelstore forsvarskanoner og 3 narkomaner i Esbjerg. Det kræver måske en forklaring. I ved godt, at man har vedtaget, det betyder, at det er vedtaget i Folketinget, med flertal, at narkomaner skal have en vis støtte. Så hvis man har gået i en del år og været rigtig flittig til at stikke sig med nålen, så får man sin narkomanstøtte, fordi man har været en flink fyr, der har bidraget til, at den danske engangsprøjteindustri stadigvæk lever af i bestandig ekspansion. Og det er formentlig også rimeligt nok, det ved jeg i hvert fald ikke noget om. Jeg tror, det er i orden. Det må det jo være, når de har vedtaget det. Men under alle omstændigheder, så bliver denne her ordning administreret kommunalt. Og det vil sige, at prisen på narkomaner, den varierer fra amt til amt. Og det vil sige, at der i øjeblikket sker det for eksempel, at en narkoman i Aarhus får 300 kroner mere i kvartalet, end en narkoman i Esbjerg. Og det vil sige, at hvis jeg regnede min skat ud i Aarhus narkomaner, så ville jeg på årsbasis kun forsørge 2,5. Og det er jo en underlig utryg fornemmelse. Jeg ved ikke, om I kender det der med, at man ankommer til Aarhus med Intercity-toget og op ad trapperne og ud i forhallen. Det er der, narkomanerne sværmer lige på nær de ældste af typen. De er stadigvæk nede i St. Clemens-stræde. De har ikke opdaget, at der er gået 20 år siden det var stedet. Men alle de yngre narkomaner, de er færdes nede på banegården, og de går ind og handler, og de junker. Og så skal de ind på kulbuelystoilettet og skyde den lidt. Og det der kulbuelys er ganske bedst anbragt på initiativ af politiet, fordi de regner med, at så kan narkomanerne ikke se nok til at skyde, men det kan narkomanerne sagtens. Det er kun politiet, der ikke kan det.
Det er lidt ligesom den der med strusen, der gemmer hovedet for ikke at blive set. Nej. Men så går man der og kigger på de narkomaner. Og de to, det er nemt nok, men hvad med den halve? Man ved ikke, hvad det er for en, og man ved heller ikke, hvad det er for en halvdel, man har fået. Jeg mener, måske har man fået den nederste halvdel. Og så vidt jeg forstår, så bruger narkomanerne mest denne her del. Og det vil sige, at ens penge er spildt. Det er en meget ubetryggende tanke at gå rundt med som skatteyder. Så derfor regner min revisor og jeg altid med Esbjerg-narkomaner. Det bliver 3 stykker lige ud. Det er det, vi kalder skattetænkning. Det ville jeg ikke tro det, mine damer og herrer, men jeg er stemmeberettiget. Fuldt ud stemmeberettiget. Jeg har lov til at stemme ved folketingsvalg, ved kommunevalg, ved amtsrådsskatteudvalg, ved lokal menighedsbestyrelsesvalg. Det er nu ikke så tit, jeg benytter mig af det, men muligheden er der. Hvert 4. år bliver jeg gennet ned på den lokale kommuneskole og ind i et lille skur, de i nattens løb har bygget af papmaché. Og så får jeg lov til at sætte mit kryds på en alen lang smørbrødssædel. Med samme fornemmelse som en muhammedaner, der er blevet inviteret ud til frokost og får lov til at sætte sit kryds på en alen lang smørbrødssædel bestående af lutteretter med svinekød. Og mens jeg sætter mit kryds på den sæde, står der en anden lille, nidkær, infam, geskæftig kommunal embedsmand, betalende pensioner og alt af mine penge, og forsøger at linde på det stykke stofpartik, der skal beskytte min anonymitet, for at være helt sikker på, at jeg ikke udnytter chancen til at knække den kommunale blyant. Tak fordi I gad komme i aften. Nu ved jeg godt, at der er en masse af jer, der sidder og kigger heroppe på mig, og tænker, hvordan fanden kunne han tage en sort rullegrav på, når han er så bleg. Og er der også lidt problem i det for mig, fordi jeg er bleg, ikke? Altså det, jeg har, altså danskerne har ikke normalt det problem. Altså jeg har det problem. Jeg kan for eksempel ikke gå ned på stranden der om sommeren, når I alle sammen gør det. Jeg skal stå op under en veranda de første 3-4 uger, ikke? Fordi det er rigtig, jeg er bange for at forskrække folk, når jeg går ned på stranden, fordi jeg er så bleg, ikke? Det er fordi, min familie oprindeligt kommer fra den vestlige del af Rusland. Ikke? De kommer faktisk fra det område, der hedder Hvide Rusland. Ikke? Og alle, jamen det er rigtigt. Alle mine familier, de er simpelthen så utroligt blege. Altså vores naturlige hudfarve, det er sådan en blåblejlig hudfarve. Ikke? Det tager mig en hel uge at blive hvid om sommeren. Ikke? Men jeg er, som de andre også har sagt, jeg er også personligt meget glad for at være her. Fordi det var sgu lige før, at vi ikke kunne få en babysitter derhjemme. Eller. Det er et problem. Det i sig selv at få en babysitter, det er altså et problem nu for tiden, ikke? Fordi der er sgu ikke... Og man, altså også bare det at vælge en babysitter, ikke? Man ringer jo ikke bare op til en babysitter-service, vel? Det skal altid være en, man kender, fordi når vi sådan kabel-tv derhjemme, ikke? Så sidder og ser de der film på fjernsynet, så sådan noget varulf-babysitteren, ikke? Babysitteren, der virkelig sad på ungen, ikke? Og... Altså, det er vildt uhyggelig film, ikke? Så altså, man er så meget påpasselig, når man skal vælge babysitter, ikke? Er der andre forældre her i aften? Ja, jeg skal lige, der var sgu mange, der sagde ja. Var der nogen derovre om bagved? Ja, ja, I to der. I har børn. Hyggeligt. Hvor mange har I? Et. Hvor gammel? Halvanden år. Har I babysitter? Ja, det har I. I stiller ikke bare en skål på gulvet, vel? Jeg har taget et lille billede med af min dreng, han siger. Altså sådan her ud. Det er taget på Københavns Universitet i forbindelse med et foredrag, han holdt om Nietzsche. Snakker meget med, om vi udvikler hans hjerne derhjemme og sådan noget, ikke? Nu er I sådan sammen i byen. Altså jeg har det problem med min kone, når jeg går i byen med hende, det er, at hun har ikke kørekort, vel? Så jeg kan ikke drikke, vel? Altså. Jeg kan ikke det! Og nogle gange så er man sådan inviteret til sådan en kæmpe fest, ikke? Sådan en fest, hvor man har fået invitation sådan 3-4 måneder i forvejen, ikke? Og man glæder sig pisse meget til at komme ind til den der fest, ikke? Og man er sådan mærkeligt, fordi eneste formål på den der fest, det er, at man skal bare have kæmpe kæppe i øret, ikke? Man simpelthen er så stanghamrende stiv, ikke? Og man glæder sig hele den dag. Man spiser ris og drikker fløde for sådan lidt bunden i maven, ikke? Ja, man skal virkelig, virkelig hen og i gang i den, og sådan, og man er fuldstændig, man er helt overgivet, når man har sovet til middag og sådan noget, man kommer ind til den fest, man er totalt op, man kommer lige ind ad døren, og så man går, styrter op til baren og begynder bare kaster baren i hovedet på sig selv, ikke? Og man sådan, og så og gang i den, når man hilser på alle venner, så stopper man lige pludselig op og får øje på ens gamle kærestes nye fyr, ikke? Hold kæft, hvor er en grim mand.
Og man har det pisse sjovt. Jeg ved ikke, jeg har sådan, okay, nu ser nogle af de andre komikere, de sådan klæder sig pænt på og tager slips på. Og altid danskere, når de kommer til fest, der er altid nogen, der er slips på og glad for at se, der kun er på stykker. Skal nok bare, der sidder en der, ikke? Handels Højskole uddannet. Selv søndagen at gå ud og slå græs, jeg tager lige slipset på, skal jeg til. Jeg ved aldrig, om bankdirektøren kommer derovre. Men altså, altid når man kommer til det fest, der er altid de der slipsetyper, sådan der danskerne er. Hvorfor fanden er vi danskere så enormt stive til fest, når vi kommer der? Sådan der altid, lige når man kommer ind til festen. Goddag, jeg er Peter Charlottes mand. Ikke? Og jeg, altså, der er gang i mig, jeg kommer hen, når jeg bliver inviteret til en fest, så bliver altid, det vil jeg altid opleve, ja, der er sådan lidt sjove mennesker. Ikke rigtigt, I bliver altid placeret i bordet med de kedeligste folk, ikke? Fordi, hvor fanden skal vi sætte dem der ved siden af? Roger Mack er underholdt, ikke? Kommer hen, og så sidder hende og sidder ved siden af mig, der sådan, nå, hej, jeg hedder Roger, hvad hedder du? Ria. Har du også siddet ved siden af, ikke? Merete, hey! Så er vi ligesom samtalen gået i gang, ikke? Så kommer sådan det næste for ligesom at føre samtalen videre. Sådan, Merete, hvad laver du? Revisor. Så er vi ligesom ikke mere snakke om det, ikke? Og er du revisor? Nej, jeg peger på ham, det med slipset. Hvad laver du? Forsikringsagent. Kan du ikke se sådan nogen derude på sådan en julefrokost, ikke? Så køb du det, polis! Men det, jeg synes, der er fantastisk, når man kommer til sådan en dansk fest, der, ikke? Det er klokken 11:30. Det tror jeg, alle herinde har prøvet at lægge mærke til. Klokken 11:30, der forandrer de der slipsefyrer sig. Og de der Merete-typer og reviserne. Klokken 11:30, der står de ude i køkkenet og snakker et eller andet sprog, som vi andre slet ikke er med. Ikke? Jeg kan overhovedet ikke blive fuld den aften, mand. Jeg prøver at kaste øl i hovedet på mig selv, kommer ud i køkkenet, så står de derude sådan. Jeg sidder ikke over, det bliver sådan, at det bliver babalu. Ah. Jeg er ikke til det, det er Barbalu. Okay, man står i baggrunden sådan. Man er overhovedet ikke med på det, man står og prøver at snakke om det amerikanske præsidentvalg, ikke? Og det eneste, man forstår, det er, at ordet Barbalu, det er fandme vigtigt, ikke? Og sådan har alle sammen til den fest, undtagen mig. Jeg kan ikke blive fuld, og der går fuldstændig panik i det, fordi du klarer de der 16 øl, du drak der, da du kom, ikke? De 5 flasker rødvin til maden og de 28 konjak, ikke? Det er overhovedet ikke hjulpet. Så der går sådan lidt små panik i det, ikke? Så man tænker, nu må jeg altså gøre et eller andet, ikke? Så man går op til baren, nu skal man have en drink, ikke? Og man skal ikke bare have en drink, man skal have drinken! Fordi lige op ved baren, ikke, der står to af dine allerbedste venner på hver side af dig, og de kigger på dig sådan her. Så man går op til baren, ikke, og der bliver sådan helt stille i lokalet, ikke? Det eneste, man hører, det er. Og man bestiller et eller andet fuldstændig uhyggeligt, man aner ikke engang, hvad man bestiller, ikke? Men man står med den i hånden og står og ryster, ikke? Man føler ligesom, man er med i filmen Dr. Jekyll, Mr. Hyde, ikke? For man kender ikke rigtig udfaldet, når man har drukket den her drink, ikke? Og man er bare... Og der sker stadigvæk ikke noget, ikke? Og det er fuldstændig uhyggeligt, ikke? Og man tænker, ej, nu er... Og hvad fanden gør vi så for at underholde os selv på det tidspunkt, der jeg tænker, okay, nu går jeg op og danser med hende der. Det er bare stået og kigget på hende hele aften, og nu skal jeg bare op og danse. Og drengen sådan til den fest, ikke, de har altid sådan, de skal altid øve sig, inden de går op til den her pisse. Sådan på vej af sådan virkelig kick, siger jeg, hey, hvor fanden har jeg set dig før? Hey, hvem kender du her til festen? Men så på vej op på dansegulvet, ikke, så går jeg sådan op og øver, og så lige pludselig siger jeg, hey, jeg vil sige, altså, og så er det, jeg får besøg, ikke? Jeg får besøg af ham, den lille mand. Ham har jeg alle sammen mødt til en fest. Han er kun så stor. Men så har han sådan en baseball bat, ikke? Og på vej på dansk, og shuff.
Det er på det tidspunkt, på aftenen, dit ene ben gerne vil hjem, ikke? Det der. Og man tror, man kan styre sin motorik, men hver gang man vender sig om, så er det den der. Og næste dag, der er en af dine bedste venner, der ringer til dig og siger, hvor fanden blev du af, mand? Hvis der er ingen, der har set dig gå, det er fordi klokken er 8:30, der står du over i hjørnet sådan her. Jeg skal hjem nu. Og det fede ved den her fest, det var, at den lå kun 10 minutter væk fra, hvor du boede. Så du behøver ikke tage din bil, og du behøver ikke tage taxa, og du behøver ikke skændes med din kone, du behøver ikke cykle. Du kunne gå hjem. Fedt nok, men det tog bare 45 minutter at komme hjem, ikke? Alle fortorskante, du var sådan... Og man kommer hjem, ikke? Og det eneste, man siger, når man er kommet ind for døren, det er den der... Jeg skal bare sove. Og det er fedt nok, at inden man skal sove, skal man så lige have tøjet af, ikke? Altså, jeg har klædt mig i 31 år uden problemer. Lige præcis den aften, der kan jeg ikke finde ud af en skid, ikke? Tre og en halv time efter, der har man fået sådan alt tøjet af, ikke? Og på vej ind under dynen, ikke? Og så lige det brøkdel af et sekund. Brøkdel af sekund. Dit hoved rammer hovedpuden. Så siger hele dit værelse. Ding dong. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. We're flying now to 47,000 feet. Please fasten your seatbelts, extinguish all cigarettes, smoke and read your seatbelt uprising. Fordi så begynder dit værelse at sige. Så rækker du dig bad i sved, kigger ned ad gangen, der er blevet 47 km lang, og toalettet nede på enden siger, tal til mig. Har I prøvet det før? Og så begynder det, ikke? Kommer der bare ud! Jeg ved ikke, om I har det på samme måde. Når jeg kaster op, så tror jeg kræftet, at jeg skal dø, ikke? Og så bliver jeg tosproget. Når jeg kaster op, så får jeg sådan en Swahili-dialekt, ikke? Kadaboom! Og det gør, at jeg kender den eksplosion, og den der... Og ud af næsen, og ud af næsen. Og der ud af ørerne, alle porne, og det bliver ved. Og man tjekker sig i røven, for at se, om man har slangen stukket op, ikke? Og det er så meget, jeg har ikke spist den sidste måned, ikke? Og det mest sindssygt, når man kaster op. Mest sindssygt er, at den aften til festen, der serverede de frikadeller og kartoffelsalat, ikke? Og aftenen, der fik du smørbrød, aftenen, der fik du spaghetti bolognese. Og det er fandme ligegyldigt, hvad det er, man spiser. Hvordan kan det være, når man kaster op, så er der altid de der små gulerodsterninger i, ikke? Hvor fanden kommer de fra? Jeg må simpelthen finde ud af det, så jeg lavede sådan noget research, og fandt ud af, at der er sådan en arbejdsløs gut, og han går ned på Grøntorvet hver torsdag, og så får han alle de gulerødder, som de ikke kunne sælge i løbet af ugen. Og så sidder han fra torsdag til lørdag og hakker. Og så stiller han sig ud foran sådan en bæverdæng, og når så kommer sådan en fyr ud. Men så ved jeg også godt, på et eller andet tidspunkt, så holder det op, ikke? Åh, så glider man ned langs lokumskanten, ikke? Det er dejligt koldt. Jeg gør det aldrig. Så er sådan ligger dernede og slappet af sådan en halv times tid, ikke? Falder til ro. Det holder op med snore. Og man har det egentlig meget godt, ikke? Det er sådan, man begynder faktisk at have det egentlig ude med. Man bliver så glad, man bliver sådan kod.
over at have det så godt. Man får det her udtryk på det der. Hvis lige så snart man får det udtryk på igen, så starter det forfra, ikke? Denne gang er meget værre end første gang, fordi denne gang har du ikke mere mad i maven, ikke? Så denne gang der er det den der. Hedig! Så går man ligesom ind i fase 2, ikke? Det der, hvor kroppen begynder at ryste, den der. Og så går du ind i fase 3, det der, hvor tungen prøver at undslippe munden, ikke? Og så skal det her ske i sådan en situation, ikke? Og det var en af dem, der krævede papir, ikke? Tak for nu, I har været enormt hyggelige også, altså. I sidder og tænker, hold kæft, hvor er han velklædt. Det kan jeg se, den store i sådan. Ja, det ser godt ud af. Han er den fede aarhusianer med briller, men hans tøj, det ser meget godt ud. Altså. Jeg er en af de der type mennesker, der hver gang der er de der slogan-konkurrencer for... hvor man kan sådan vinde biler og rejser og sådan noget. Jeg er en af de der fjolser, der skriver ind. Altså, jeg prøvede at lave en. Philips har lavet et nyt produkt. De har lavet en ny lady shaver med sådan 2-3 trin, så man kan godt gå rundt med daggamle, hvis man har lyst til det. Er nogle af pigerne, der allerede har? Kvinderne i aften, der har sådan en? Nej, den nye Philips lady shaver. Nej. Hvad fanden er I for nogle behårede sataner, altså? Barberer I ikke jeres ben? Ja. En racer. Der er sådan nogle... Det har ikke fået det hele med, kan jeg se herfra. Jeg ved ikke. Ej, jeg lavede sådan en sådan... Prøv den nye Philips Lady Shaver. Tag skridtet allerede i dag. Den gik heller ikke. Tak. Hvorfor har du den der hat på? Jamen, hvad gemmer der sig indenunder? Endnu mere? Kan du ikke få din ven med stavepladen til at hjælpe dig, og så få... Nej, han har også en på, det er jo... I er klar i aften, det kan jeg mærke på, ja. Ja, ja, det skal jeg love for. Ja. Det ser godt ud derovre. Fortsæt, ja. Nyt tøj og ting og sager. Jeg ved ikke, hvis I går i det der længe nok, så skal det nok blive moderne, altså. Nej, det er ikke... Det er, jeg spekulerer på, det er, jeg synes, I ligner sådan nogen, der er vant til at gå til sådan noget gratis rock og festival og sådan noget. Plejer at tage på festival? Nej, hvad er I for nogle fattige røver, altså? Jeg kørte sur i det der med at tage på festival. Jeg plejer altid at være på festival, altså. Sidder der to, ja, de tør ikke række hånden op dem nede bagved, det er sådan nogen, der tager på Tønderfestivalen, ikke? 4 dage med folkemusik. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Nej, jeg plejede faktisk at tage på rockfestival hver sommer. Og det er jo lidt et helvede for mig, fordi jeg kørte sur i det der med at ligge i telt i 3 dage, og høre de samme 3 akkorder, og prøve at ryge has af en teltpløk, og... Altså, det ved jeg ikke, det blev virkelig for meget for mig, det må jeg ikke rømme. Så synes jeg, den her sommer, så vil jeg prøve noget helt nyt. Og jeg havde det helvede til, da jeg løbet af sommeren. Alle var på festival, ikke? Og jeg havde virkelig helvede til. Så jeg så en stor plakat, sådan en stor. Er du deprimeret, alene og ensom? Tag på Jesus Festival. Jeg tænkte, det var måske lige noget for mig, ikke? Sådan 4 dage sammen med 40.000 andre, der også havde det helvede til, ikke? Altså, måske knald i den. Det bedste, synes jeg, ved Jesus Festival, det er, at man får ikke sådan et armbånd, ligesom man gør på de andre festivaler. Man får simpelthen banket et søm igennem hånden, ikke? Altså. Nå, du var her også sidste år, ja. Og det, der irriterer mig mest ved de der festivaler, det er de der idioter og forsanger, der har det med at stå og råbe, "Ej da!" Ja, vi er en 50-60.000, det var os, der klappede lige før. Når man laver det der, så det er vigtigt at beskytte sig, ikke? Og der er kommet meget, der er kommet sådan kondomer på markedet med forskellige smag og sådan noget. Ikke? Og det, jeg ikke fatter, det er, at det er nogle vildt ulækre, kvalme, vamle smags aroma, ikke? Det er sådan noget karamel og jordbær og banan og sådan noget. Altså, hvem har lyst til at putte sådan noget i munden, ikke? Altså,
Hvorfor ikke bare lave et kondom, der smager af penis, altså? Bare vær ærlig med det, ikke? Jeg har tænkt... Det er sgu ikke for at stå og lave sjov med det eller sådan noget. Jeg ved, hvor vigtigt det er at beskytte sig selv, ikke? Og det skal I fandme huske. I skal altid huske at beskytte jer selv, ikke? Og jeg har sådan en lille tip. Jeg bruger altid et andet navn. Det vil jeg gerne give videre. Det mest fantastisk, som det er gået op for nogle af jer, så er jeg fra Aarhus, og jeg prøvede at snakke langsomt, for at I kan forstå mig. Jeg har været med IC3-toget til København. Går det for hurtigt, eller vil du låne hans staveplade, eller hvad? Nej. Bybusserne i Aarhus, det overgår alt. Lige når man kommer ind i bybussen, I skal huske, I skal bag ind af en eller anden grund. Så hænger der sådan et skilt, lige når man kommer ind, hvor der hunde må ikke medtages i bussen, fører hunde dog undtaget. Altså, hvem fanden er det skrevet for? Tusind tak skal I have. Hej, det godt! Ja, jeg kan finde på alt. Nu er jeg fuldstændig ligeglad. Jeg kan finde på alt. Er du ligeglad? Jeg kan finde på alt muligt mærkeligt lige nu. Jeg kan sgu da finde på at... Jeg kan sgu da finde på at spise en sandwich og gå i vandet lige bagefter. Kæft, mand. Jeg spiser sgu da lørdagskylling onsdag aften. Drikker teen, før den er trukket. Jeg er da skidelig glad. Kæft, mand. Men egentlig så, hvis vi kan tale lidt om det, så er det jo... Det er bare noget, jeg står og siger, ikke? Fordi... kan vi lige tale lidt om det, så havde jeg en enormt dårlig barndom. Kan vi snakke om det? Det er ordentligt. Fedt nok, fordi jeg... Altså, okay, min barndom, det var virkelig underlig. Meget underlig barndom. Fuldstændig unormal. Helt atypisk, ikke? Altså, for eksempel mine forældre... De blev ikke skilt, ikke? Og så er du altså idioten i klassen, ikke? Åh nej, nu kommer ham der kun holder jul én gang om året, ikke? Øj, nej. Øj, kæft, altså. Det er mere eller mindre, hvis man ser på det, så er det mere eller mindre min barndoms skyld, at jeg står her i dag. Fordi det her, det var det eneste arbejde, jeg kunne få. Der er altid et problem ved alle slags arbejde. Sådan er det jo altid, ikke? Problemet ved det her, det er, at nogle gange, så kan man godt komme til en fest, ikke? Og så... Så er det altid en eller anden idiot, der kommer over til en og siger, sig mig gange, hvad laver du egentlig? Jeg forsøger at være sådan lidt komiker og sådan. Sig noget sjovt. Og mener, det er sgu da det eneste arbejde, hvor det er sådan, ikke? Altså, det er jo ikke sådan, du kommer til en fest, og så kommer en over og siger, sig mig gange, hvad laver du egentlig? Jeg er renovationsarbejder. Prøv at lukke ned med skrænspanden i gang, du. Er der nogen bokser her i aften? Okay, godt. Bokser er snothamrende dumme. Bokser er simpelthen noget af det dummeste, der overhovedet findes. De er simpelthen så hjernedøde. Kender I Jimmy og René Bredal der? Det er da lige toppen, ikke? Hold da kæft. Nej. Kraftedeme. De så tunge i hovedet, de røg 3 vægtklasser op. Bokser er dumme. Jeg er ked af, at jeg skulle sige det. Men bokser er dummere end andre mennesker, og jeg kan bevise det. Jamen, at boksning, det er sgu da den eneste sport, hvor dommeren, efter hver eneste afbrydelse, så bliver han lige nødt til at fortælle dem, hvad er de i gang med sådan... Boks! Nå, okay, fedt op. Nu har vi det klart nu. Det er derfor, vi har bare med at handske op. Jeg får gæld. Jeg ved ikke... Nu må jeg lige prøve at rette mig, hvis det er helt forkert, men altså... Det sted, som bokserne bokser, ikke? Jeg ser det som en firkant. Men bokserne, de kalder det ringen. Hej, det er godt derovre. Ja, du er tegnsprogsekspert, kan jeg se. Igen et kodeord, jeg sagde der. Og det er meget fedt, ham der fyren derovre, vi kender hinanden lidt i forvejen. Vi mødtes lige hernede ved... Mødte ham faktisk ude på toilettet lige før. Stor drak vand, så fik han væsebræt i nakken. Spejder, man skal passe på dem, du. De går med kniv. Det er rigtig rå fyre. Altså, de seje fyre, ikke?
Ja, de er virkelig sataner, ikke? De har iført sig sådan en lille led læder, hvis jeg har set det. En lille led læder, hvis man sådan tog snore ned, så er snore ekstra. Sådan, ja. Har I set det? Lille lædervest? Hvor fanden har de fået den vest fra? Hvor har de fået den fra? Man kan ikke købe den nogen steder. Og jeg regner ikke med, de selv sidder og syrer den hjemme. De er ikke typerne til det, vel? Jeg har prøvet at undersøge det. Og det viser sig, at den her vest, det er man får kommunen. Det er rigtigt. Hvis man har været på bistandshjælp i 2,5 år, ikke? Så får man af kommunen det, der hedder Socialparken. Og den indeholder foruden den her lille lede lædervest et par lidt for stramme cowboybukser, ikke? Et par lidt for store basketballstøvler. En stor rottweiler, der hedder King uden snor og 6 elefantbajer. Man er altid glad, når man ser stand-up komikere, fordi man kan købe øl og snakke med hinanden, hvis det ikke er sjovt. Og nej, men man er altid glad, fordi enten så er vi sjove, og så er man glad, fordi man morer sig, eller også så er vi enormt dårlige, og så er man glad for, at man ikke er os. Jeg synes, det er en syg verden, og jeg tænker mig, i aften vil jeg kunne sige ting, der er rigtige. Og så kan det godt være, at det er kedeligt, men det er ikke min fejl. Det er virkelig, der er noget galt med. Jeg synes, det er en mærkelig verden. Enten så er der noget galt med mig, eller også noget galt med resten af verden. Og jeg ved godt, hvad jeg mener, ikke? Så det er ligesom slået fast, ikke? Man går ind i en forretning for, og man vil gerne ekspederes, og man tror med at begå selvmord. Og når man har begået selvmord, så kommer der en mand og siger, kan jeg hjælpe med noget, ikke? Dø for eksempel, ikke? Jeg plejer gerne at sige, nej, jeg er bare ude at negle nogle små ting, smut du bare, ikke? Eller så tager min blindebriller på og siger, nej, jeg kigger bare, okay? Man går ind i en bank for at hæve nogle penge, og så spørger damen, hvordan vil du have dem? Kontant, okay? Hvad tror hun, at man går ud i byen med et tilgodehavendebevis for bikuben eller sådan noget? Man ringer til et eller andet kontor for at snakke med en mand, og så er der optaget, og så er der en eller anden sæk, der siger i telefonen, vil de vente? Nej, jeg vil gerne snakke med manden nu, okay? Ellers har jeg nok ringet lidt senere. Hvis man er ude at besøge nogen, jeg sætter mig ind i min bil, ikke? Så siger damen, nå, Paul, kører den nu? Nej, jeg holder stille. Når jeg kører, så drejer hjulen rundt, okay? Rundt. Den her vane, folk har, hvis man kommer og kører sin bil og spørger om vej, så forklarer de, hvor det er henne. Det skal bare hernede af, og så... Der, så skal du bare følge vejen. Tak for det råd, min ven, ikke? Hvad tror de, man er sådan en idiot? Når der er et hus, jeg tror, jeg skulle lige have kørt ind i spisestuen, ikke? Okay. Ja, det er fritidstilsynet, vi kigger bare, ikke? Okay. Men de sagde ikke noget, vi skulle følge vejen, altså det... I det hele taget, det er sådan, folk gør i biler, ikke? Hvad gør man, hvis man kommer køre i sin bil, og man er ved at fare vild? Hvis der sidder nogle mennesker i sin bil, deres bil er ved at fare vild, hvad gør man så? Man skruer ned for radioen, ikke? Det er klart, man kommer kørende der. Hvor fanden er vi henne? Og det skulle da klart, at radioen er tændt. Vi kan sgu ikke høre, hvor vi er henne i den larm. Altså, det... Hvad gør folk i en bil, hvor folk kan sidde og snakke nok så lystigt om hvad som helst, og braller løs? Men så i det øjeblik, at man er ved at løbe tør for benzin, og man leder efter en tankstation, det er det øjeblik, hvor speederen, hvor viseren nærmer sig det røde område, så bliver folk helt stille. Helt stille i bilen. Det er som, de tænker, hvis vi ikke siger noget, så opdager den måske, at den er ved at løbe tør. Hvad gør folk, hvis man kommer kørende, og der er 800 meter fremme af et skilt, som man ikke helt kan læse, hvad der står på? Hvad gør man så? Læner sig 20 cm frem. Det hjælper, tak. Der er vist ting, vi alle sammen gør. For eksempel, hvis vi har noget meget travlt og kommer hen til en elevator, hvad gør vi så? Trykker mange gange. Det forstår elevatoren helt sikkert, ikke? Jeg tænkte, hvad kendte jeg, der er tidløst, sådan tidløst dansk litteratur? Så jeg har taget kuponnyhederne med her, som jeg tænkte. Og men det er altså min idé om en hyggelig fredag. Det er altså kuponnyhederne, og så en stor pose osterrejer, ikke? Så har jeg det fedt, ikke? Det er et fedt blad. Man kan virkelig, altså hvis man som mig er lidt ensom, så kan man få mange timer til at gå med det her. Man slår op på en tilfældig side her, det er en ugereklame. Og det første, der fanger mit øje, det er herover, at de sælger noget, der hedder en cykelcomputer. Og det synes jeg er cool, fordi jeg har ikke noget kontor, vel? Så, tænkt, kører rundt og blære mig, fordi der fyrer i jakkesæt og sorte BMW'er, ikke? Altså, jeg sidder og laver noget business heroppe, okay? Mangler bare en cykeltelefon, så kører det for mig, ikke? Og så viser sig, at jeg har taget fejl. Altså, det, man kan lære meget af at kigge i kuponnyhederne, det viser sig, at en cykelcomputer, det er speedometer, et cykelspeedometer, der går fra 0,0 til 199,9 km i timen. Virkelig fremtids- og anabolsk udsikret cykelspeedometer, vil jeg sige, ikke? Det har også en maksfart med alarm fra 0,0 til 199 km i timen, sådan hvis man kommer kørende, og man synes, man har lånt i hjertet. Bip, bip.
Du kører i øjeblikket med 104 km i timen. Nå ja. Så har det en triptæller, så politiet kan se, hvor mange gange man har været på syre, når man er ude at cykle. Og det her ur, det har også tid med fast dato, hvilket er fedt, som ikke står. Det er i dag. Det var i morgen. Det er i går. Det er... ja. Men jeg synes, det der ligesom viser, hvor langt vi er nået, og som jeg også ligesom rækker ind i den næste årtusinde, men som jeg godt kunne tænke mig at give med på den her rum-search efter uintelligent liv ude i rummet. Der er et ur her, som viser, hvor langt vi er nået teknologisk her på kanten af år 2000. Det er et ur her, som simpelthen har en feature, der står her streget under. Det er et ur med visuel tidsangivelse. Det er rigtigt. Man trækker bare lige marchenden tilbage. Så er der visuel tidsangivelse. Så det, der er ingen grund til at være trist og ked af det, selvom man er ensom og dum som mig. Jeg har det godt. Ja, hvis man er kommet ud, kan der godt være nogen efter en, ikke? Altså, det er det. Ja. Jeg har lige fået bakspejl til min motionscykel, ikke? Så jeg er ligesom... jeg har det godt. Jeg har også... jeg har fået en ny hund. En ruhåret foxterrier, der hedder Husdyr, som jeg... ja, der står egentlig i vores andelsboligforening, at man må holde husdyr, så jeg rører ikke ved den, vel? Men altså... så, men fordi at min gamle hund, Rix, døde, og så jeg havde egentlig tænkt, at jeg ville, der var ikke nogen, der kunne efterfølge Rix. Jeg, det måtte stoppe der, men man bliver sgu lige træt, da jeg går rundt og ser på sådan en død hund. Ikke? Altså, så, selvom det selvfølgelig er nemmere at få hofteholderen på. Ikke? Altså. Jamen, det er fordi, jeg synes, det med sex, det synes jeg er svært. Altså, jeg kan godt lide kvinder, jeg synes, der er så mange bevægelige dele, og jeg har mange hobbyer med. Altså. Men altså, det er ligesom... altså, jeg har sådan nogle hobbyer med at komme i kontakt med dem, grund og spørge damer om ild, og så hjælpe dem med at lede bagefter og sådan noget. Ikke? Men altså, jeg er ikke så fantasifuld på det her punkt. Jeg kom hjem sammen med en pige her, og så får ligesom at få en idé fra hende, så sagde jeg, at... er der noget, du altid har drømt om at gøre? Fordi jeg havde ikke nogen idéer, men jeg var for eksempel blæst, og jeg tænkte bare, nå, her hjemme hos nogen, fedt. Og så siger damen, og hun havde altid... hun havde altid drømt om at gøre det i et tog. Og hvad skal jeg så sige? Altså, fut. Så har vi arvet en barn. Jeg virkelig ved siden af mig selv. Det er fordi, jeg prøver på at holde op med at ryge. Det er ikke min idé. Det er min kones. Ja, altså, før i tiden snedede hende det ikke af i røven. Så gør det nu. Det er fordi, hun er inde i sådan en helsebølge. Er det noget, hun har læst om i Alfa Damerne? Fem utroligt, som det blad blander til andre folks private økonomiske. Ja, det der. Ja, altså, hun er blevet så sund. Det er helt utroligt, ikke? Hun dyrker yoga, og hun går til aerobik. Og hun får lagt sit hovedsko på mandagen, sin biorytme om onsdagen, og får strøget mine skorter og sin afrum om fredagen. Ikke? Jeg fatter ikke, hvordan hun får tid til at passe sit arbejde. Og så det, hun spiser. Hun spiser kalktabletter og jernpiller. Og ømologiske rønsager. Og tangen. Og selen.
Altså det med Selene, det er ved at tage fuldstændig overhånd. Ja, selv når vi sætter os ind i bilen, så er der et lille skilt, der blinker, hvor der står, husk Selene. De siger, det er så sundt, det der helsehalløj. Det er kraftedeme så dyrt, så man ikke har råd til at blive meget mere end 140, vel? Det er sundt for helbredet, det siger de, ikke? Mm. Og når fanden kan det så være, hun er altid ondt i hovedet, når vi hygger os lidt, hva'? Altid. Nej, nu vil hun have, så holde op med at ryge. Det er fordi, at hendes healer siger, at passiv rygning er farlig. Og sådan som hun stinker røgelse, når hun er oppe hos dem, så tror pokker på mig. Men altså, det er altså ikke lige sådan at holde op med at ryge, det er ikke lige sådan at holde op. Jeg startede med at prøve det der nikotinsygummi, ikke? Det er kraftedeme ikke til at få ild i det lort, det er det. Så læste jeg en artikel om, at man kunne blive hysteriseret. Ja, der var det. Hysteriseret til at holde op med at ryge, ikke? Så jeg gik til sådan en hysterisør, ikke? Ja, i 3 måneder, ikke? Aldrig har jeg sovet så godt. Det ved jeg ikke. Så er der en på arbejde, som fortalte om en kurs, som han havde været på, ikke? Og er det også sådan, at man bliver lukket ind i lokalet, ikke? Med sort asseberg, ikke? Og så ser man, sort asseberg, ikke? Så ser man ryge til man... Til man pakker sig, ikke? Ja, det prøvede jeg, ikke? Efter nu, så havde de ikke flere cigaretter. Så sagde min kone, hvad med aktivpunktum? Hvad med praktikum? Hvad med haptikum? Hvad med at prøve det med nåle, sagde hun. Så på den igen, ikke? Jeg gik op til sådan en akupunktør og sagde, ham med nålene, ikke? Det gik også helt fint, det gjorde det. Jeg blev bare så afslappet, at jeg begyndte at ryge dobbelt så meget, for ikke at kede mig. Hold kæft, de fylder ikke meget sådan nogen mere. Så blev jeg nødt til at gå op til en anden kendt psykiater for ligesom at prøve at hjælpe. Ikke? Så han fandt ud af, at grunden til, at jeg røg, det var fordi, jeg var blevet brændt af i 5. klasse. Og det er ligesom lidt sent at gøre noget ved det. Så han lærte mig et lille tricks. Så altså, hver gang du får lyst til at ryge, sidde bare og lave et eller andet i stedet for. Og det gør jeg. Hver gang jeg får lyst til at ryge, så lige siger jeg det, ikke? Så rækker jeg bare en lille en. Problemet er bare, at jeg plejer at ryge 4 cigaretter om dagen. Tak for jer. Ja, mine damer og herrer, det er ved at blive sent. Tiden er inde til at se sandheden i øjnene. Sandheden er, at der er noget galt med samfundet. Der er et eller andet, der er gået ruskende galt på et eller andet tidspunkt i samfundets udvikling. Hver har sin mening, og jeg har også min. Jeg mener, at det, der er i vejen, det er, at flere og flere mennesker er begyndt at tage flere og flere ting mere og mere alvorligt. Hvis man gik rundt i danske byer med en alvorograf og målede alvoren på offentlige torve, pladser, stier og veje,
så ville man se, at danskerne i dag tager ting alvorligt, som de for 10 år siden ville have grinet ud af banen. Jeg mener, i gamle dage for eksempel, ikke? Der gik man i skole. Man sad der og lavede tyske genfortællinger og franske freestyle og prøvede at regne ud, hvor længe fire tjekkere ville være om at grave en trekantet polygon, hvis de fik hyren i schweizerfranc. Og det var, hvad det var. Klokken 14 havde man fri, og det var det. Hvad gør man i dag? Man lægger vægt på sin uddannelse. Man beder selv om flere timer. Den var kraftedeme ikke gået i min tid. Og hvorfor? Fordi man tager sin skolegang alvorligt. Og det er nøjagtigt det samme på arbejdspladserne. Før i tiden smækkede fabriksporten kl. 16, og så gik man ned på den lokale og raflede en gang tænkeboks. Overgik hinanden i lidet smirende betegnelser fra chefens underekstremiteter. Hvad gør man i dag? Man sidder i medarbejdermøder til langt ud på aftenen. Man bidrager til krisefonden. Og hvorfor? Fordi man tager sit arbejde alvorligt. Arbejde. Og før i tiden, når man kom hjem, så kunne man i hvert fald lægge sig en halv time på sofaen. Det kan man heller ikke mere som en mandschauvinist. For nu tager man selv sofaen alvorligt. Og på den måde breder alvoren sig ud over det hele, hver gang man åbner en avis, der er alvorlige kronikker. Hver gang man lukker op for fjernsynet, sidder der alvorlige mænd og drikker dansk vand omkring hvide borde. Mens de taler alvorligt om valutabalancen og nationalproduktet og generationskløften og kommunikationskløften og alle de kløfter, de kan nå at grave på en enkelt kanal i løbet af et enkelt program. Alt bliver taget alvorligt. Og det er det, jeg mener er i vejen med vor tid. Men jeg er godt klar over, at det ikke er nok at sige, at det er alvoren, det er galt med. Man må også kunne sige præcis, hvor det gik galt. Og det har jeg også tænkt over. Bare roligt. Se, jeg tror sådan set, det var i orden, så længe man tog sådan nogle ting som religion og politik og jura og moral og alt den slags, det er alvorligt. Det kan man roligt gøre. Det har menneskeheden gjort i flere tusind år, og det har aldrig forhindret det eneste bæltedyr i at klampre sig vej frem igennem Amazon-deltaget. Den er cool nok. Det øjeblik, det gik galt, det var det øjeblik, da man begyndte at tage det mest latterlige af alt, nemlig det menneskelige kønsliv, alvorligt. Det var der, den glippede. Men ikke desto mindre var det, der skete. Man begyndte at tage det menneskelige kønsliv alvorligt, og jeg er godt klar over, at det ikke er nok at sige, det var det, der gik galt. Man må også kunne sige, hvis skyld det var. Det har jeg også tænkt over, bare roligt. Ikke fordi det er noget, jeg er meget for at sige. Jeg kan se, at jeg bliver uvenner med store dele af publikum. På den anden side har vi vel alle en moralsk forpligtelse til at sige sandheden. Og jeg får også penge for det. Så jeg siger det, som det er. Det var kvindernes skyld. Og det er ikke, fordi jeg personligt har noget at hævne. Svært imod. Mange af mine bedste koner har været kvinder. Men sandheden er og bliver, at det var kvinderne, der begyndte med at tage kønslivet alvorligt. Det er længe siden, det begyndte sidst i 60'erne, men jeg har fulgt med hele vejen. Det begyndte dengang med, at kvinderne fandt ud af, at de levede i et mandsdomineret, pikschauvinistisk, ego-ræs samfund, hvor den særlige feminine kreativitet og intelligens var undertrykt på arbejdsmarkedet, i studiesektoren og i intimsfæren. Det er det, der i gamle dage hed derhjemme. Så det blev nødvendigt, at kvinderne talte lidt alvorligt sammen om, hvad det ville sige at være kvinde i et mandssamfund. Det blev nødvendigt med kvindehuse, så de havde nogle steder, hvor de kunne tale alvorligt sammen, uden at blive forstyrret, hvis I forstår, hvad jeg mener. Det blev nødvendigt med kvindebøger, så de ligesom havde et grundlag at tale sammen på. Det blev nødvendigt med kvindeølejre, så de kunne mødes om sommeren og diskutere, hvad det var, de egentlig havde debatteret i kvindehuset om vinteren. Det blev nødvendigt med kvindefilm, så man kunne se, hvor smukke kvinder er, når de bare er kvinder. Kvindeorkestre, så man kunne se, at kvinder kan også spille saxofon. Kvindeplakater, stickers og streamers. Og det var sikkert cool nok, men så gik det ligesom den sorte pest i middelalderen. Næppe var kvinderne begyndt at tage sig selv alvorligt, før det næste hold kom steppende ind på banen og krævede at blive taget alvorligt. Det var bøsserne. Så fandt bøsserne ud af, at de levede i et mandsdomineret, pikschauvinistisk, ego-ræs samfund. Hvor de var endnu mere undertrykt end kvinderne, for de var undertrykt både af mændene og kvinderne.
Så det blev nødvendigt, at bøsserne tog sig selv lidt alvorligt. Blev nødvendigt med bøssehuse, bøssebefrielsesfronter, bevidste bøsserboller bare bedre. Bøsseøler og bøssefilmplakater stikkerede sig streamers. Og næppe var bøsserne blevet færdige med at tage sig selv alvorligt, før det næste hold kom steppende ind på banen. Det var de lesbiske. Så fandt de ud af, at et mandsdomineret pikschauvinistiske ego-race-samfund var de mere undertrykt end nogen anden, for de var undertrykt både af mænd, kvinder og bøsser. Jubi! Så det blev nødvendigt, de lesbiske tog sig selv alvorligt. Det blev nødvendigt med lesbiske huse, lesbiske befrielsesfronter, lærte læpper og lider langt listigere. Ølejer, filmplakater, stickers og streamers. Og så var det til sidst gået så vidt, at selv det langsommeligste, mest murmeldyrsagte i flodhestelignende væsen, i den samlede danske kønsbiologiske seksualflora, med andre ord den gode gamle danske mand, Homo Danimarcus vulgaris, fire F-mærket af fodbold, fjernsyn, fadøl og frikadeller. Selv denne prægtige antikvitet i hovedsagen uforandret siden går den gamles ungdom, virkelig en evergreen, begyndte hårdt presset og meget mod sin vilje at tænke over tingene. Kun for at finde ud af, at i det mandsdominerede, pikschauvinistiske ego-race-samfund, var der jo i bund og grund ingen, der var så undertrykt som netop manden. Manden var ikke bare undertrykt af kvinderne og deres nye tendenser til at tale sammen om tingene. Manden var også undertrykt af bøsserne og deres ustandslige opfordringer. Ah, kom nu, du ved jo ikke, du har aldrig prøvet for alvor, vel? Og manden var undertrykt af de lesbiske og deres fuldstændige afvisning. Jamen, det kan vi ikke bruge til noget, det er den vej, Carl Anton. Og oven i det, og det var næsten det værste, så var manden undertrykt af sine egne forventninger til mandsrollen i mandssamfundet. Det var ikke let. Det blev nødvendigt, at vi mænd, vi talte lidt alvorligt sammen om, hvad det ville sige at være mand i et mandssamfund. Det blev nødvendigt med mandehuse. Før i tiden kaldte vi dem billiardsalonger, men tiderne skifter. Mandeølejre, og jeg går ind for dem, jeg vinder 1400 i poker hvert år. Mandefilm, så man kan se, hvor smukke mænd er, når de bare er mænd. Plakater, stickers og streamers. Og hvis det bliver ved på den måde, og det gør det, så ved jeg godt, hvad næste nummer bliver. Så er der kun én lille gruppe, der endnu ikke er kommet daffende ind på scenen og har krævet at blive taget alvorligt. Mine damer og herrer, jeg har den fornøjelse at introducere Børnelokkernes Befrielsesfront. Ja, nu tror I måske, det er en vittighed, men altså, hvis det bliver ved, som det hidtil har gjort, så behøver det ikke være mange uger, før der kommer et smilende ansigt frem på skermen, med samme troværdighed som en brugtbilsforhandler med fritidsinteresser i Fremskridtspartiet, og forklare, at det, der er i vejen, det er jo, at der er mange mennesker, selv moderne, veluddannede mennesker, jeg håber, I genkender jer selv, der har et helt forkert indtryk af børnelokkere. Der er mange, der stadigvæk tror, at en børnelokker er en lille smudsig gammel mand, der står i en kælderåbning i et slumkvarter med knitrende himba-bolgeposer i frakkelommen og lader de små børn komme til sig. Og sådan er moderne børnelokkere slet ikke. Moderne børnelokkere kan abonnere på Berlingske Weekendavis. Moderne børnelokkere kan gå klædt i Hobson Suites. Jeg kender personligt en moderne børnelokker, der har alle Anders Boelsens bøger. Moderne børnelokkere er mennesker ligesom jer og mig. Måske mest mig. Og hvis vi tænker fornuftigt over det, uden forudfattede, fordomsfulde, følelsesmæssige standpunkter, så tror jeg også, at de fleste af jer vil indrømme, at børnelokkerne, de gør nu meget for børnene. Ja. Men enhver ved, hvor stor en del af det menneskelige liv, seksuallivet er. Enhver ved, hvor mange dumheder man begår, hvor mange fejltagelser man kommer ud for. Og det ville jo aldrig ske, hvis man havde fået en ordentlig oplysning med hjemmefra. Det får man som regel ikke, fordi forældrene er for blufærdige. Men der er det, man netop har brug for børnelokkeren. Børnelokkeren er så at sige the missing link i opdragelsen.
Nu om dagen er de så stolte af, at der er samarbejde mellem skolen og hjemmet. Ja, det er da udmærket, men det er stadig kun to dele af Bermuda-trekanten. Den tredje er børnelokkeren. Børnelokkeren kender barnet fra en anden side. Børnelokkeren kommer barnet ved. Børnelokkeren vil noget med barnet. Mange børn ville være lost uden deres børnelokker. Og derfor er det også, vi har tænkt på her i børnelokkernes befrielsesfront, at når vi nu kan tillade os at træde frem på lige fod med de andre seksuelle interesseorganisationer, skal vi have lidt mere tjek på det, som det er i øjeblikket. Det er jo fuldstændig anarki. Der kan være tre børnelokker i Gentofte og ikke en i Lyngby. Det nytter jo ikke noget harmonisering, som vi siger i fællesmarkedet. To hvert sted og en telefonbetjening til de underbemandede områder. Drej en børnelokker. Og så er tiden måske også inde, hvor vi kan begynde sådan at smide små reklamer ind af brevsprækken, ligesom det lokale supermarked, når det skal have solgt sit overskudslager af trikinbefængt udsalgssvinekød. Sådan bare noget i stil med, forestiller jeg mig, deres lokale børnelokker træffes hver eftermiddag kl. 14-17 i parken nede ved anlægget. Lørdag dog 10-12. Speciale himbabolger og sodavandsis. PS, de går aldrig galt, når de lokker lokalt. Og det var den alvor, jeg ville advare jer imod. Jeg kender ingen større trussel i de dage, måneder og år, vi lever i, end den sygelige, hule, falske alvor, der breder sig alle vegne. Pas på den alvor. Den er værre end smokken. Den er værre end ozonproblemerne. Den er et menneskeligt ozonproblem, der cirkulerer over alt. Hold jer fra den. Sky den som pesten. Det er det bedste råd, jeg kan give jer. Og jeg mener det meget alvorligt.